Morgen, Mads. Morgen. Vi bliver vækket klokken 7 om morgenen, og så har vi cirka en times tid til morgenmad og diverse, og klokken cirka 5:00 bliver vi kaldt på arbejde. Det er ikke kun omkring faglighed, det drejer sig også om, at vi kan have de unge mennesker til at vælge den rigtige ungdomsuddannelse. Det betyder utrolig meget for mig at arbejde herinde. Jeg får en god hverdag herinde. Jeg får tiden til at gå med noget, som jeg godt kan lide. Jeg kører på herinde og nyder mit arbejde herinde. Min hverdag bliver meget nemmere herinde, og tiden går stærkt herinde. Så det er jeg utrolig glad for. Jeg tømmer herinde og går og laver tømmeropgaver herinde fra fængslet. Jeg laver blandt andet borde, stole, reparationer, opsætninger, nye vægge og diverse ting. Hvis du kommer som ufaglært herinde, er der store muligheder for, at du kan lære mange ting herinde. Hvis du kommer i arbejdsdrift over og søger et arbejde. Vi har nogle gode, kompetente værkmestre på de forskellige arbejdspladser, som er faglærte. Og hvis du vil lære nogle ting herinde, så skal man jo gribe chancen og så gøre det, for du kan lære mange ting herinde. Når man er i lukket fængsel, så er der arbejdspligt. Det vil sige, at alle indsatte, der kommer hen, skal i arbejde. De tre muligheder, man har, det er arbejde som her på et tømmerværksted. Så er der behandling. Man bliver optaget på en behandlingsafdeling. Og så er der selvstudie, hvor man kan læse i det enkelte fag på forskellige niveauer. Ja, det er mig. Hvordan går det? Det var godt. Ja. Jeg vil bare ringe og sige, at jeg først kommer på overlov i fredag inden. Ja. Okay. Det går fint derinde. Det gør det. Jeg har lige været på arbejde, så... Ja. Ja, så skal jeg ned og træne lidt senere, og så skal jeg spille lidt fodbold, så... Ja, der kommer også fodbold i aften, så det skal jeg også se lidt. Så går tid med det. Det indsatte har ret til telefonsamtaler her fra Nyborg Statsfængsel. De har mulighed for at godkende op til 10 telefonnumre, som de kan ringe til fra de forskellige telefonbokse, der ligger på afdelingen. De har også mulighed for at sende breve og modtage breve. Vi åbner deres breve for fare, hvis der er risiko for indsmugling. De indsatte har også mulighed for at modtage besøg, og det foregår i hverdagen og i weekenderne. Det er sådan, jeg er kontaktperson for PTLI 2 indsatte nu, som jeg hjælper med blandt andet med handleplanen, som indebærer bolig- og økonomisituation. Derudover hjælper jeg også med oplæg til udgang og prøveløsladelse. Vi får kostpenge herinde, og vi får løn herinde, og det er ca. 1000 kr. Om ugen. Og der går man så sammen i nogle madgrupper, som finder sammen herinde, som ikke kan sidde og spise alene. Også på grund af, det er billigst. Og så kan vi så gå til købmanden og handle 2 gange om ugen. Det er sådan, det fungerer herinde. Det er hårdt at sidde i fængsel. Utrolig hårdt. Så jeg har 3 gode råd til de personer, som er så heldige at komme ind i en situation. Jeg sidder ind i øjeblikket. Det første råd er, hold dig for dig selv, når du kommer ind. Pas din egen ting. Pas din egen hverdag. Det andet gode råd er, respekt over for dine medindsatte og personalet. Det tredje gode råd er, hold din kontakt udad til dit familie og dem, der elsker dig. Godnat, Mads. Godnat.